Filmer vi? Hej, jeg hedder Mogens. Nu med solbriller. Igen har jeg brug for en tips. Det var min hånd. Hvor fanden kom den fra? Men jeg kan ligne ost. Og Mikkel er gay. Meget gay. Prøv at se op i vinduet, der kan man bare se det. Det er creepy shit. Okay. Prøv at spille med musen igen. Jeg bliver sød. Nå. Jeg skal... Fuck, jeg så noget der. Og nu så bare... Fuck, det var en pik. Fuck, det var en pik.